Det er tid. Klokken er... Den er 20:09. 20:09. Og vi er på vej til Robles Ruta. Yes. For en gang skyld er det ikke os, der kører. Det er helt mærkeligt. Ja, vi skal bare være passagerer hele vejen. Yep, så let's go. Vi er på vej, og jeg er allerede i det lyse. Jeg har fået mit lyserøde hår tilbage. Endelig. Det blev efterspurgt meget. Men det har jeg ikke kunne gøre i noget tid. Men nu kan jeg endelig igen, så det er mega nice. Så det pink is back. Og nu skal vi bare til Robles Ruta, og så skal vi videre. Ja. Ready? Cheers. Jeg ved, der kommer til at ske noget nu. Se til to. Tæskeholder, imens stjerne skal prøve. Men der er masser af pushin, pushin, og pushin, og pushin. Dejligt. Hvordan kan I få så høj score? What the fuck? Hvordan kan I få så høj score? Dem, altså de folk før jeg havde et høj som 500. Ja, det var fucking shit gamers. Jeg trækker den pikken kun på en, jeg kan ikke. Nej. Ja, ja, det siger jeg. Jeg er lidt trist. Jamen, det var sgu, jeg skal få en op. Han fik kun 500. Så fik jeg ikke noget. Jeg har været brokvendt med siden af til gengæld. Skal jeg lige prøve igen at slå topscoren, hva'? Jeg har overvejet. Så de er dit år i som udsendt, jeg har alligevel kun noget, hva'? Lad os se, Steve. Skal du ikke nyde noget af, eller hvad? Nej, det skal jeg ikke. Nå. Slå for meget rundt. De er boo battles. Okay. Og så vi har Lasse, gamle Michael, Final og Robin. Og gamle, hvor er du god. Dygtig. Og gamle mega god. Og Robin også sat på derovre. Er du færdig, gamle?
Yeah. Fuck a goal. Ej, det er ligesom, at de lige sådan hopper til sidst. Hvis det virker, det der. Nå, okay. Okay. Ah, det er okay. Hej! Du får to forsøg, for det er for 10 kroner. Wait, og du beholder pointen. Wow. Wow. Den ikke gør jeg ryste mere, hvis det er. Okay, det er nu. Ja, okay. Ja. Ingen fuld kraft til mig. Det tager bare overhovedet ikke fat. Jeg skulle have fundet en løbkild, jeg ved ikke, jeg har. Det er sådan en lille nøglering. Ja, den er rigtig fin. Den skal på tasken. Ja, en fin skal der. Okay. Jeg kiggede efter, der var lidt forskellige på højden af øjnene ved nogle af dem. Så det var lige med at holde godt øje med, hvad for nogen, altså hvad for nogen, der den bedste højde. Ja. Okay, den er hård. Jeg troede faktisk, den ville være blød. Det er jeg faktisk rigtig glad for, for jeg troede, at den ville være blød, men hurtigt bliver skidt. Ja. Den er ikke sød. Godt. Åh, det er cute. This is Giant Pusheen. Og en lille rille på mig. Jeg havde været den at handle. Sammen vil vi gerne have den der. Buy me. Det tigger om det. Og lille. Vi har fået ham, DJ Mika, gå du alt tager billeder og alt tager videoer. Jeg tager billeder. Tud noget mere derovre. Tud laver I bare. Hos alle noobs, der bare sidder. Der bare sidder. Ja, prøv at se. Sådan lidt baby inde i køkken i æggen. Sæt så meget i. Det er ikke særlig flot ud som grønne der. Nej, det er bare flot. Åh, den var ikke så satisfying, den der. Hvor? Den var ikke så høj. Jeg har en. Jeg blev lidt blødt i bilen. Men det gode er, at vi er dyr. De har sat den til, at vi er kæledyr tilbage i bilen, selvom de er en af handlige græder.
Åh, en har sjovt noget kærlighed der. Der er så noget selskab. Altså, du må godt komme udenfor, synes jeg. Tilly ligger bare med lang afstand. Og hun var død derom. Nå. Det er sådan en sin numsehul. Men det er det. Det er bare hul. Nej, why are you gonna do this? Fordi du fik hende derop. Du provokerede hende til det. Hun sidder op på hems, men... Der er ikke noget. Det var en pakke. En papkasse. Chili. Så vi kom hjem efter en mega hyggelig weekend. Det har været helt vildt hyggeligt. Vi har fandme fået gået en masse, og vi har fået set en masse, og fået hilst på en masse folk, så det har været rigtig, rigtig godt. Og vi har i hvert fald haft det godt. Nu er vi bare kommet hjem, klokken er like 9:30 eller sådan noget, og vi er trætte. Vi spiste lige hos Robins Ritter til sidst, og så det var meget rart, og vi har kørt samlet og sådan noget. Så det var rigtig, rigtig hyggeligt. Nu er vi bare trætte. Gamle får det ind i en lille is, og vi kom til chilltøjet, og nu slapper vi bare af. Jeg kan godt mærke, at jeg kan godt mærke det der med, at ligesom jeg er gravid. Jeg kan godt mærke, at der er lidt mere belastning på. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver hurtigere træt i benene. Og, altså ikke fordi, jeg er også træt i fødderne, det vil jeg nok også være alligevel. Men jeg kan godt mærke, at der skal ikke så meget mere til. Altså ja, der skal lige lidt mindre til end normalt. Det synes jeg godt, jeg kan mærke. Men jeg synes, det var rigtig, rigtig fint, så det var en god tur. Det gør vi gerne igen. Altid ret også lige komme lidt væk fra computeren, synes jeg. Det synes jeg meget ret. Lige sådan lidt væk fra hverdagen og ting og sager, man skal gøre. Det synes jeg, det er altid mega rart. Lige få lov til at lave lidt det, man ikke plejer. Så det var rigtig godt. Hvad laver du? Din loop.